Så det var nok mit mest populære sang, der ville komme ud snart. Nu skal vi have en coronatest. Hvor du får gang til mig. Farvel, men lige inden jeg smutter, så skal jeg lave en fødselsdagsfest vlog og en Sverige roadtrip vlog. Så kommer der også nogle surprises, som I kan se med her. Og jeg bliver 18 år, som selvfølgelig er en meget stor fødselsdagsfest ting. Alle sammen, lige nu så er klokken 23:46, så om 14 minutter, så er jeg officielt 18 år. Og jeg er faktisk på vej i seng. Nu er jeg snart 18. Og den 23. altså i overmorgen, så skal jeg til Sverige med Mathias, hvor at vi skal op i Sverige først til Malmø, og så køre lidt længere. Det bliver en endagstur, og jeg glæder mig mega meget. Den kommer I selvfølgelig også med på, og jeg ved så ikke lige, hvor præcis vi skal køre hen, men det bliver i hvert fald sådan lidt roadtrip-agtigt, og der kommer nok til at være sne. Woo! Jeg er officielt 18. Og så har vi lige Blikke her, der sover. I min seng, som jeg skal sove i om lidt. Nu er jeg stået op til de her store gave, og det solen skinner helt vildt meget. Det er snart morgen. Ja, nå ja. Det er også 22.02.2022, så der er mange totaler jo også. Kan du regne ud, hvad det er eller? Måske. Du har måske en idé. Ja, jeg gætter ikke. En idé. Og så bliver det slået op som en løve. Jeg kan ikke se det. Ej. Jo, det tror jeg, du er nødt til at hente en saks. Det ved jeg, det kan være. Forsigtig. Ej, en ukulele! Ej, den er virkelig flot. Det kan nok lige stemmes. Ja, det skal. Ej, Nanna, det bliver spændende. Det glæder jeg mig til at høre. Og her er en gave fra Blackie A. Han har selv været ude at købe. Ja, fordi jeg har kysset op så meget. Det er fordi, du kysser ham og er så dejlig med ham. Og så nu, når du skal flytte til at flytte hjemme fra snart, så... Åh, wow, det er øreringen. Det er firkløver, det betyder ej, wow, ej. Tusind tak, Blake. Så derfor, han synes, du skulle have den. Så når du tager den på, så tænker du på ham. Og de bringer dig lykke. Alle sammen, jeg har lige gået en tur med min mor, og jeg har fået en ukulele, og jeg har fået et stærkt sådan... med mine tal, sådan hvad det betyder, sådan ikke husko, men jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, men det var i hvert fald helt vildt sjovt at læse. Og nu skal jeg få lagt nogle tarotkort af en af mine mors venner, så det bliver mega fedt. Og senere så kommer Mathias. Og den 25. så skal jeg lave en vlog, hvor jeg skal have vennefødselsdagsfest, hvor vi skal på bar, og så skal vi selvfølgelig også lidt derhjemme, og så tager vi på bar bagefter. For nu er jeg 18, men det kommer jeg til at filme den 25. Okay, I kan lige se min ukulele. Så skal jeg rigtig spille med Peter. Okay, prøv lige at høre den her gode sang. Jeg fik mig så en bog med en ukulele på det fucking tog. Så er vi på vej til Svanike. Yay. Og så venstre. Nu filmer jeg. Hej, Lokke. Okay, så er det min tur. Hej. Hej, hej. Det er min tur. Hej. Vi er med. Hej. Hej. Nu skal vi have en coronatest. Nu er vi på restaurant, og jeg bliver overrasket med, at I bare har så. Dagen er liv. Nu stopper vi. Oh my god.
I'm unhappy, baby. Oh, the way I swear she's destined for the screen. I got lump in my throat, cause you're gonna sing the words you want. Yeah, så er klokken 6 om morgenen, og vi er på vej til Fanø. Nu! Jeg er meget, meget glad. Ej, du lille pølge. Nu skal vi ud af Fanø. Ja. Sneen, der har ligget, den er bare faldet ned og smeltet ud af. Kalmar. Kig. Her kan I lige se et sneak peek af Let Somebody Go, som jeg har lært på ukulele. Og I kan se resten af den, eller mere af den, i en anden video, som jeg vil linke heroppe eller her. Jeg har øvet mig på Let Somebody Go af Selena Gomez og Coldplay. Og jeg har ikke, det er ikke sådan perfekt overhovedet, og det er første gang, jeg nogensinde øver mig på et instrument. Og jeg har kun haft den her ukulele i en lille uge. Så det her til kommer til at gå lidt langsomt, men jeg vil bare vise jer, hvad jeg har lært. Så. It will never end. Oh my lover, oh my other, oh my friend. When I call the mathematicians, I ask them to explain. They say love is only, they say love is only equal to the pain. And when everything was going wrong, you could tell myself. Og den her ret i tvivl med. You could tell myself into song. Oh, it hurts like so. Oh my god. Girl, you amazing. En pladsen. Hvad synes du det? Det er flot, mand. Nå, okay. Jeg håber, du er en dårlig. Nej, hvad laver du, Petroen? Tusind tak, fordi at du så med hertil. Husk at like and peace, subscribe. Velkommen.